Karen Blixen blev født den 17. april 1885 i Nordsjælland som den næstældste datter. Hun var en meget kendt dansk forfatter, storyteller og digter. Karen Blixen var også kendt i USA og England, hvor hun fortæller sine historier. Karen Blixen står bag filmene Mit Afrika og Babettes gæstebud. Karens farmor Dagmar Denisen og hendes moster Mary Westenholm flyttede ind i en del af Rungstedslund i 1886. Karen voksede op med sin lille søster Ellen Denisen og hendes store søster Inger Denisen og hendes 2 brødre Thomas Denisen og Anders Denisen. I 1895 begik Karens far selvmord ved at hænge sig, fordi han fik syfilis og stress. Dengang var Karen 10 år. Karen Blixens far blev 49 år. Nu blev Karen og hendes 4 søskende opdraget af deres mor og mormor. Karens mor begyndte at miste livsglæden og havde en skær sørgmodighed over sig. Karen kunne heller ikke glemme tabet af sin far. Resten af Karens barndom gik fint. De tog på sommerferie som alle andre børn. Karen manglede aldrig noget. Hun fik både lommepenge og kærlighed af hendes familie og søskende. Al den kærlighed opmuntrede hende til at begynde at tegne og male, og der gik ikke ret længe, før Karen begyndte at skrive historier og fortælle dem. Hendes første komedie hed Hovmod står for fald. Karen blev optaget til forberedelsesklasse til Kunstakademiet Kunstskole på Charlottenborg i København. Hun gik der i 2 år, og i 1905 blev hun formand for Kunstnernes Elevforbund. Hun blev også optaget på Kunstakademiets Modelskole.